Hej Siri, Hej Anders. kan du hjælpe mig med at navigere til Odense? Henter vejvisninger til Odense. Hvornår er min næste sving? Du skulle være efter næste sving om mindre end 1 minut. Hvor lang tid går der, før jeg er der? Ok, her er, hvad der er i din kalender i de næste en dag. Kan du ikke tælle ned fra 20 minutter? I hvor lang tid? 20 minutter. Ok, 20 minutter indtil videre. Tak. Ingen årsag. Vil du være sød at sende en sms til Jonathan Parisi? Ok, hvad vil du skrive til Jonathan Parisi? Hej søde Jonathan, hvornår er der med? Klar til at sende den? Send. Ok, jeg sender den. Vil du påminde mig om i morgen, når jeg kommer på arbejde, at jeg skal huske at rode i kasserne? Her er din påmindelse for i morgen. Jeg giver dig en påmindelse, Ja, tak. når du kommer på arbejde eller klokken. Ja tak. Ok, du får en påmindelse. Slå wifi til. Wi-Fi er allerede slået til. Slå Bluetooth til. Bluetooth er allerede slået til. Åbne Facebook. Åbn Facebook beskeder. Ring til Jonathan Parisi. Ringer til Jonathan Parisi. Læs den nyeste mail op. Her er e-mailen. Klokken 20.05. Jonathan sendte dig en e-mail. Hejsa. Der står, med venlig hilsen Jonathan Parisi, næstformand og teknisk koordinator i Alumni Danmark, telefon 26 28 68 21. Vil du svare? Vil du ikke skrive en note? Den handler om søvn. Noteret. Vil du ændre noget i den? Jeg har alt, hvad jeg har brug for. Vil du ændre noget i den note, jeg lige skrev? Jeg kan ikke redigere tekst, som allerede findes i din note, men jeg kan tilføje noget, hvis du gerne vil have det. Ja tak, du må godt tilføje noget i den note, jeg lige skrev. Noteret. Tilføj, at mit bord er 4 meter langt og 8 meter bredt. Det er, hvad jeg fandt på internettet om tilføj, at mit bord er 4. Du skulle tilføje det til noten. Skal jeg? Du skal tilføje det til noten. Jeg forstår ikke, du skal tilføje det til. Du skulle tilføje det til noten. Ikke nogen. Tak for det, Anders. Du skulle tilføje det til noten. Tak for det, Anders.